God aften, klokken er 18, og vi sender her fra NX News. Nyheden i aftenprogrammet omhandler folk, som er forklædt som hjemløs, for at få penge fra forbipasserende personer. Vi har været ude og lavet et interview med få personer her. Jamen, det var i tiden tiltagende at lyve, og stikke på. Som vi kan forstå, så er folk meget skeptiske omkring det at være forklædt som hjemløs. En af vores journalister her fra redaktionen har været så heldig at fange på billeder af en af bagmændene. Ja, det er tankevækkende, at folk kan finde på at forklæde sig som hjemløs, selvom de faktisk ikke har brug for penge. Ja, og det må vi alle sammen sørge for, at det bliver stoppet. Det var alt for denne gang. Vi siger tak.